En flaske med ord på, til mørke dage nordpå. Et flydende fyrtårn, en flaskepost, et lejerbål i blåsort nattefrost. Jeg har skrevet et stemningsdigt, Mørke dage nordpå har jeg kaldt det. Det er et meget flydende digt, det har ikke nogen fast form eller rimstruktur. Det digt, jeg har skrevet her, der prøver jeg ligesom at tage læseren, skråstrej snapsedrikkeren, med ud på en lille vandring igennem den nordjyske natur. Jeg har barberet alle nisser og grantræer og julesangen ud af det. Dem har vi nok af i forvejen. Og så er det meget stemning, det er meget samvær, det er meget natur. Det handler meget om det der at være ude og opleve naturen, og så komme hjem i varmen, komme ind, være sammen. Det er nok på mange måder det mest seriøse, og nok også det mest smukke digt, jeg har skrevet. Og det der med, at dronningen skal have et eksemplar, det gør jo også, at ens mor for en gangs skyld kan være lidt stolt af Johnny Hæftig. Det giver også nogle plusser i bogen. Det er jo en form for poetry slam, kan man kalde det. Det er en flaske med ord på, til mørke dage nordpå. Så et eller andet sted er det jo en flaskepost, hvor jeg ligesom har skrevet det her digt og sender det ud i hele verden med den her stemning af skæve skove og forrevne grene i Nordjylland og lys og varme. Det er ligesom den stemning, jeg sender ud, og jeg håber, at der er nogen, der finder den ude og finder lyset og får varme.